tog det bare med til jorden. Ja, det er på. Ja. Du skal holde dernede. Prøv at holde dernede. Ja, det er lidt nemmere for os. Ja. Ej, slikker de bare. Ja. Ej, det er sødt. Prøv at se rundt af det. Det er hvad? Vi kan godt prøve at gå lidt længere nedad. Her nu, det kommer nu her. Så her. Den falder ind i dig. Ja, det er fint. Du kan også, der er nogen herovre. Kom nu. Hvorfor den trænger til mad? Måske du har ret. Jeg tror, den trænger til Hvad så med den derovre? Så ikke? Og den vil sgu slet ikke. Den anden, den vil gerne. Nogle slikker og seriøst. Hvad så? Den kan gerne have mere. Prøv at se den der. Prøv at se den der nede med de helt. At de er ligeglade med, at vi er oppe bag på sådan uden de ved det. Hvor den anden, den vil gerne styre det hele. Ja, når man ikke sådan er Prøv noget, at de kunne finde på at sparke eller sådan noget. Ikke?